Optager den? Ja, det gør. Hej Sofie. Hej, velkommen til Røgmålporten. Vi laver What's in my fridge. Woo! Nogle af tingene er egentlig ude lige nu, fordi vi spiser frokost. For eksempel økolivet omlade. Jeg kan ikke filme med et kamera. Det er Rainbow Cookies. De er virkelig gode. Så det er også dem, der er røget flest af. Og det var kun fordi, vi gemte dem i går, at drengene kan spise med sammen. Det er med drengene, der spiser flest cookies her. Nej, det er almindelige American cookies. Det er med sådan lidt mælkechokolade. Og så er der så de klassiske, dem som man altid bare kan spise. Kærgården Original, den er meget smørbar lige nu. Det er nok fordi, den har stået ude i tid. Rullepølse. Hvor er den fra? Den er fra Delicato. Så har vi nogle kartofler. Vi har kartofler, det er resterne fra i går. Så dem har vi lige brugt til nogle kartoffelmadder, fordi det er mega lækkert med sådan nogle daggamle kartofler. Det er River, appelsin og hindbærsmag. Det er jo da vildt mærkeligt. Wow! Det her det var et forsøg, vi lavede tidligere, der faktisk er gået rigtig godt nu. Jeg havde bare ikke lige helt tålmodighed til at vente. Nu går vi ind i det rigtige køleskab. Og er I klar? For det blev mørkt nu, hjælp mig! Se! Så kom ind. Nå, kom ind i køleskabet. Så laver vi lige sådan en fin montage. Yes. Kommer der lys på nu? Nu får vi lige lys. Velkommen til vores røgvandrapporten Fridge. Så er der lidt dansk vand. Ja, jeg elsker dansk vand. Og vi skulle bruge det til en lille ting. Og der er nemlig også en cola, og det er River Cola, fordi det var det bedste, de havde i Aldi. Og Martin, han elsker at handle i Aldi. Nej. Vi har faktisk også købt den her salat. Det er noget, der simpelthen er skåret på forhånd for dig. Det er fordi, det skal være lidt let nogle gange, når det går hurtigt på sådan en produktion her. Og så putter man den gode creme fraiche dressing på, som jeg lige vil vise jer. Klip til creme fraiche dressingen. Så er der sådan en dressing her, vi har købt. En creme fraiche dressing. Den er nemlig mega god. Det smag af purløg og creme fraiche. Så har vi sådan en minimælk her. Fordi at Martin han køber ind med hjertet i Aldi. Så har vi faktisk noget her, som... Og det, er lidt, det gør lidt under mit hjerte. Frilandsæg er jo meget bedre. Meget dyrere. Pondchokolade. Det her er fra FDF Hals, og det her, og det her, og det her er faktisk fra FDF Hals. Men vi havde også købt mørk chokolade, det lå faktisk på bordet. Mørk pondchokolade. Så. Og så er der også lidt saft fra FDF Hals. Det var det, der var i vores fridge. Jeg håber, at I kunne lide at se med. Og skriv, hvis I også har noget af det, vi har haft i jeres fridge, nede i kommentarfeltet. Like og subscribe. Hvordan slipper jeg? Trykker på den røde knap.